Nu. Det er episode 2 i dag. Hej frøken. Det er mig, Emilie. Jeg skal optage en video igen. Nå, jeg skal i gang. Jeg kigger lige. Jeg kigger lige. Nå, sådan. Nå, jeg kigger lige om der. Nej, det regner. Så er vi begyndt. Nå, vi går bare ud. Det er fint. Men, fik jeg hvorfor nu? Kan jeg komme op? Nå, nu bliver jeg nødt til lige at overlægge den her blok. Yes, sådan. Op. Undskyld. Så. Men. Kan jeg sove? Nej. Hvor er vi her? Nu er vi her i det. Hvor er vi på mig? Jeg er ikke nogen. Jeg tror ikke, jeg er nogen. Det er jeg. Jeg lige prøve for en. Den er god. Den er godt. Hvad kan jeg lave? Nå, vi har ikke noget. Vi kan lave den. Nå, det er godt. Stå her. Nå, der er den. Jeg kan ikke gå ind. Hvad er det? Jeg er heste. Nå, der er noget. Så jeg skal sove. Kan jeg ikke sove? Men ærligt. Der skal bare lige. For det. Jeg dræber monster. Jeg skal lige have svær. Ja, jeg dræber uden et svær jo. Så. Er der monster tæt på? Hallo, dø. Jakob. Men jeg lige få lov til at komme op, hva'? Nu dør du. Der vil jeg dø. Den kan gå. Jeg døde. Jeg får. Tænk fra. Dø. Så har jeg fået den hjem. Tak for det. Ja, hvorfor? Pile. Nå, pilen er i mit hus. Så jeg ikke kommer op. Så jeg lader lige komme. Inden jeg dør af monster. Nå, det var en god idé. Og så på en hest. Skeletter. Nu vil jeg dø. Det er hvad om dø. Wopti. Ja. Skal jeg stoppe? Tror nu det lige. Hey! Er der nogen, der døde med eller hvad?